På et tidspunkt tidligere, hvor jeg ikke brugte den hvide stok, det har været svært for mig at acceptere, mm. at jeg skulle bruge den. Ja. Der var jeg ude og gå, det var hernede, og jeg havde stadig en synsrest på det tidspunkt. Mm. Jeg gik der ud af, og pludselig så kom jeg til at ramme et lille barn. Nej! Og barnet væltede bagover og begyndte at græde. Mm. Det var ikke så rart. Efter den episode så tænkte jeg, at nu var jeg nødt til at acceptere at gå med den hvide stok. Ja, ja, den hvide stok betyder, at andre passer på mig og at jeg ikke passer på dem.